Kan mænd godt have veninder, når de er i et forhold? Det er et af de spørgsmål, som ofte kommer op iblandt kvinder. Det er et lidt tricky spørgsmål at behandle, fordi at de fleste mænd har svært ved at håndtere den balance, som det kræver, hvis man skal kunne have et sundt parforhold, samtidig med, at man har nogle gode og tætte venindeforhold. Det handler ikke kun om, at man risikerer at blive seksuelt tiltrukket, eller at man har veninder, som man måske tidligere har haft intime relationer til. Det gør det bestemt ikke nemmere, og heller ikke for den nye partner at acceptere for den sags skyld. Der er ikke rigtig nogen gyldne regler her, men der er en tommelfingerregel, der måske kan gå på, at man som kvinde i forholdet kan overveje, om man opnår den følelse af følelsesmæssig og mental connection, som man har brug for. At man har en mand som partner, der er i stand til at kunne være følelsesmæssigt intelligent nok til at kunne dele og udtrykke sine følelser og behov over for dig. Så hvis det er, at du som kvinde sidder tilbage med en oplevelse af, at der ligesom mangler noget, der er ikke rigtig nogen helt connection, eller du kan ikke mærke ham eller hans følelser, han giver ikke rigtig udtryk for hans behov, eller fortæller om, hvordan han egentlig har det indeni, og han er en mand, der så måske har en eller flere veninder, så er det fordi han bruger de veninder til at fylde sin følelsesmæssige eller mentale behov op på, og det behøver absolut ikke have noget at gøre med, at han fylder sine seksuelle behov op. Men det andet er faktisk for de fleste kvinder mere afgørende, hvis man ikke har denne her emotionelle og også mentale forbindelse til hinanden, og den nærhed og tæthed, som man har brug for at have et sundt og givende parforhold. Så hvis du er kvinde og kan mærke, at din mand, han sagt, faktisk ikke rigtig er til stede, og ikke giver dig det, du har brug for, så prøv at talesætte det, og særligt hvis han har kvindelige veninder, så kan det være, at han giver for meget til dem, og er nødt til måske at overveje, om det er noget, han vil give op på, eller på en eller anden måde finde en bedre balance i. Men du er i hvert fald nødt til som kvinde ikke at stille det som krav, men mere til at sige, for at du kan fungere, så er det måske det, du har brug for, og så må du gøre op med, om du kan være i relationen eller ej. Og hvis du sidder her som mand og lytter til det her, så kan du prøve at overveje, at du skal være enormt stærk med denne her følelsesmæssige intelligens og evne til også at udtrykke dine følelser over for din kvindelige partner, hvis du samtidig også skal være i stand til at kunne have kvindelige veninder. Men ingen kommer i hvert fald i mål, det kan jeg i hvert fald sige med 100% garanti, hvis man sætter det som ultimative krav, men mere at sige, det er sådan, som jeg har behov for, og hvis det ikke kan opfyldes, så er det måske ikke os, der skal være sammen. Men held og lykke med det, og søg gerne også råd og terapi, hvis du har brug for at få noget mere indsigt i dig selv, og din måde at håndtere dine grænser, og i øvrigt også parforhold på. Så god fornøjelse med dit fortsat kærlighedsforhold. Hej.